Velkommen til filmanmeldelsen af Handske og Støvler. Lad os tage et tilbageblik på de bedste film, vi så i år, skal vi? Jeg så ingenting. Jeg blev smidt ud af, ligesom 8 biografer alene sidste måned. Det er fordi, du ikke opfører dig ordentligt i biograferne. Hvad? Jeg opfører mig bare, som jeg opfører mig, når jeg ser film derhjemme. Jeg tager mine bukser af, jeg får noget kylling, og jeg råber til skærmen. Er du god eller ond, Magneto? Gør dig en betingelse. Er fedt at gå i biografen. Men du er ikke den eneste i biografen. Medmindre filmen er virkelig dårlig. Så hav respekt for dine medbiografgængere, så vil alle have det sjovt. Du tænker sikkert, jeg kender denne regel, det er sund fornuft. Hvorfor skal de så stadig vise dette før hver film? Sæt dig ned, Mario. Men jeg er nødt til at tisse. Den eneste gang du rent faktisk har lov til at tale, er når du misser en del af filmen, fordi du var på toilettet. Hvad gik jeg glip af? Det sker for os alle, så vi har sympati, og vi ved, at vi ikke skal tale, når filmen starter. Men spørg ikke sådan her. Hvad gik jeg glip af, F? Og spørg ikke en fremmed i stedet for din ven. Hej makker, jeg var ved at lave nummer 2. Hvad gik jeg glip af? Bøde, vær en idiot. Hej makker, jeg var ved at lave nummer 2. Hvad gik jeg glip af? Absolut ingen mobiltelefoner. Dette inkluderer sms'er, fordi når du skriver sms'er, og så skal du gøre dette. Seriøst? Ikke alle film starter på samme tid. Genstarten af Beastmaster, du ser, starter måske om 5 minutter. Men alle andre skal måske se begyndelsen på tilbagevenden til morgendagens Abernes Planet, og det starter om en halv time. Så sørg for, at du ved, hvad du vil have, og at du har dine penge klar. Det er ikke så svært, de sælger kun ligesom 5 ting. Rod det her, jeg sniger mine egne snack med næste gang. Der er ikke noget galt i at snige snacks med, når man går i biografen. Især fordi en lille sodavand koster omkring $7,50. Men åben luskede snacks på det rette tidspunkt. Og det er ikke den mest irriterende lyd i filmene. Babyer. Alle elsker babyer. Alle elsker filmen. Ingen kan lide babyer i biografen. Selv hvis din lille glædesbaby kun græder en gang, I har ødelagt filmen for os alle. Hvis da et spædbarn ikke kan bære vægten af sit eget hoved, får han ikke noget ud af Guardians of the Galaxy. Hej, i det mindste blokerer han ikke mit udsyn. Hvis du er en høj person i biografen, er du mere hadet end det faktum, at popcorn koster $70. Jeg hader dig, giraf. Hvis du ved, du er høj, så sæt dig lidt ned. Eller i det mindste, lad være med at sidde direkte foran, ligesom en lille pige eller noget. Kaldte han mig lige en lille pige? Desværre deler dit sæde og sæde ved siden af dig armlæn. Du bliver nødt til at have en armlænskonkurrence med personen ved siden af dig, hvis du vil. Følg de samme regler, som du vil følge på et fly. Hvis din nabos arm når derhen først, er det deres. Hvis de flytter den, så følg venligst 5 sekunders reglen. Giv din nabo en høflig optælling til 5 for at få sin ejendom tilbage. Følg disse almindelige høfligheder, så vil du og alle omkring dig have en fantastisk biograftur. Det er rigtigt, medmindre den film har Will Smiths barn med i. Den knægt har brug for skuespiltimer. Ja, han er ikke særlig god. Bløf. Her er et interessant twist på, hvad man kan gøre i biografen, men slet ikke kan. Splid dine snacks. Hvis du Pepsi i biografen, er det ikke noget problem. Hvis du splitter din Pepsi hjemme hos mig, har vi et problem, fordi det er min mors hus.